Jamen, så er det Finn Sørensens tur. Værsgo, Finn. Jo, tak. Og tak for invitationen, og tak fordi I stavler sådan et møde på benene her, for at diskutere den her vigtige dagsorden. Det kan jo ikke være noget, vi giver op, fordi han har jo fuldstændig ret. Det er ikke noget, der interesserer medierne. Og det interesserer desværre heller ikke fagbevægelsen ret meget, andet end nogle små hjørner. LO har da sat nogle penge af til at arbejde med de her ting gennem årene. LO har faktisk været en drivende kraft i spørgsmål om at få fastlagt en fattigdomsgrænse, men når det handler om at få gjort noget ved problemet, ja, så må vi jo desværre savne deres klare, tydelige røst. Så det er jo bare hamrende vigtigt, at vi holder fast i den her diskussion. Det er jo lidt svært at komme efter de to andre oplægsholdere, fordi de jo hver på sin vis har belyst problemet rigtig godt. Men jeg skal vel så prøve at give sådan lidt mere politisk input til det, og sige, jamen, hvordan ser jeg på regeringens arbejde med de her ting rent politisk, og hvad vil Enhedslisten gøre ved det. Vi blev jo alle sammen da en lille smule glade, da vi fik en ny regering på valgdagen, selvom vi jo godt kunne se, at det selvfølgelig var skide godt, at Enhedslisten fik tredoblet sit mandattal, men mindre godt jo, at Socialdemokraterne og SF'erne, som jo sådan set havde ført valgkamp på nogle gode sloganer om, at velfærd er bedre end vigtigere end skattelettelser, at vi skulle have fjernet dagpengereformen og efterlønsreformen, der var det jo ikke så godt, at de gik tilbage. Mens det parti, som de meget gerne ville danne regering med, og som jo i hvert fald også var en forudsætning for, at vi kunne få en ny regering, de radikale, at de gik så voldsomt frem, og de havde jo ført valgkamp på nogle andre takter, blandt andet på, at de havde tilsluttet sig dagpenge- og efterlønsreformen. Så der kunne man jo fra start af se, at der var nogle vanskeligheder, så da vi alle sammen vågnede op, og efter at lige havde lyttet en enkelt pilsner over valgsejren, så kunne vi jo godt se, at det blev en svær ting. Da vi så fik regeringsgrundlaget, ja, så var der jo nogle dele af det, som man kun kunne blive glad for, fordi, og specielt også når vi taler om det her område, fordi de jo i hvert fald havde holdt løftet om, at nu skulle vi have en fattigdomsgrænse. Der gik så jo 1,5 år, før de kom med et bud på den, og hvilket bud, det vender jeg tilbage til. Men også fordi de jo holdt fast i det valgløfte, der hed, at vi skulle have afskaffet fattigdomsydelsen, som vi kaldte den, altså nogle specielt ondsindede lave ydelser, som blev indført af Dansk Folkeparti og den tidligere regering, og som jo ikke af navn for det må man ikke, men af gavn jo især ramte indvandrerfamilier. Så det var jo godt nok, at de ville afskaffe dem. Vi måtte jo så lige slås en 14-dages tid før, da vi fik det med i den første finanslov, fordi der gjorde de så kostbare. Det haster vel ikke med det. Men det kunne de godt se, og det var de nok nødt til at levere. Så det kom vi da igennem med i den første finanslovsaftale, vi lavede. Så vidt så godt. Men så er der jo en anden side af regeringsgrundlaget, nærmere betegnet side 9, øverst, som jo sætter det hele i relief. Og det er jo der, hvor der står, at denne regering viderefører VK-regeringens økonomiske politik i bredeste forstand. Herunder dagpenge- og efterlønsreform. Og så behøver man ikke at være særlig velbevandret i politik for at vide, at så kommer der jo uundgåelig en konflikt mellem den generelle økonomiske politik og så de på delspørgsmål udmærkede løfter og målsætninger. Først og fremmest den historiske målsætning, kan man sige. Det er den første regering, der har indskrevet i sit regeringsgrundlag, at regeringen vil måles på dens evne til at mindske ulighed og fattigdom. Det er så nogenlunde ordret citeret. Det er den første regering, i hvert fald på denne her side af krigen, der klart og tydeligt skriver det ind som en målsætning, at det vil den måles på. Men man kan jo ikke både blæse og almindelig mund. Man kan jo ikke både have en generel økonomisk politik, der er en videreførelse af VKO-flertallets økonomisk politik, og så realisere det mål. Fordi, som han så udmærket dokumenteret, så udmærker VKO-regimet sig jo ved, at i
den periode i de 10 lange år, hvor de herskede, der blev uligheden øget dramatisk i det danske samfund, og fattigdommen blev også voldsomt forøget. Så hvordan skal det nu hænge sammen? Og der er jo ikke andet at sige, end at det hænger ikke sammen. Hanne har været inde på nogle af reformerne. Jeg vil gerne knytte lidt flere ord til dem, sådan at man ligesom kan se mekanikken i dem, og hvorfor de uundgåeligt må føre til mere fattigdom og ulighed. Det er sikkert ikke de store nyheder måske for dem, der sidder her, men det er alligevel godt hele tiden at få frisket de her ting op, fordi vi kan jo se på meningsmålinger og på debatten i samfundet, at der er lang vej igen før, at folk ligesom bliver klar over, hvor frygtelige de her reformer er i deres virkning. Den første, det var jo skattereformen, som jo handlede om lettelser i indkomstskatten for 14 milliarder kroner. Men selvfølgelig først og fremmest lettelser i topskatten og for de rigeste her i samfundet. Den skattelettelser skal jo komme et sted fra. Pengene skal jo komme et sted fra. Og sådan cirka en fjerdedel af de skattelettelser, de blev betalt, mellem en fjerdedel og en femtedel af de her skattelettelser bliver betalt af mennesker på overførselsindkomster ved, at reguleringen af overførselsindkomsterne bliver endnu dårligere, end den allerede er. Vi har jo en såkaldt satspuljeregulering, som betyder, at man inden man fordeler forhøjelser til overførselsindkomsterne, så piller man 0,3% ud af den udvikling, der er over 2%. Og det gør jo, at overførselsindkomsterne gennem året systematisk er blevet forringet. Vi taler jo i det forsigtige skøn om et efterslæb på ca. 6.000 kroner om måneden for folkepensionister og tilsvarende for dagpengemodtagere osv. Det er jo i sig selv en ondsindet måde at behandle mennesker på overførselsindkomst på. Den bliver endnu værre i de kommende år, når den her skattereform bliver fuldt indfaset. Der er tales om, at man yderligere forringer med ca. 5%. Så det bliver rigtig mange penge. En dagpengemodtager kommer til at halte ca. 13 til 15.000 kroner bagud om året i kraft af den her skattereform. Så det er klart, det er noget, der øger uligheden. Hvis man taler om absolut fattigdom, så vil det jo ikke i sig selv øge fattigdom, men da fattigdom er en relativ størrelse, så vil den skattereform i sig selv også bidrage til at øge fattigdom, altså stik imod den målsætning, regeringen har sat op. Så er der reformen af førtidspension og fleksjob, hvad er det så for nogle mekanismer, vi har med at gøre her? Jo, det handler om at flytte folk fra det, man sådan kalder relativt høje ydelser, som en førtidspension satser, der for det egentlig er lidt over 17.000 kroner, og så forhindre, at folk får den høje sats, med den undskyldning, at de skal være en del af fællesskabet. Allerede her ligger der jo en underlig fordrejning af, hvad fællesskab er, fordi det viser sig så, når man kigger ned i teksten, at fællesskab, det er, når du er i arbejde. Så det er den måde, du bliver en del af fællesskabet på. Underforstået alle dem, der ikke kan det, de er ikke en del af fællesskabet, og de skal behandles derefter. Og det er jo så det, man gør, fordi man som udgangspunkt siger, at mennesker under 40 år slet ikke skal have førtidspension, medmindre de er fuldstændig ude af stand til at klare sig selv. De skal være meget hårdt ramt af handicap og sygdom, for at man kan få tilkendt førtidspension. Jamen hvad så? Jo, hvis kommunen vurderer, at de er i stand til at udvikle nogle ganske få timers arbejdsevne. Ikke spørgsmål, om de har arbejdsevne, om de kan udvikle arbejdsevne, 2 til 4 timers arbejdsevne. Så får de ikke førtidspensionen. Så bliver de sendt i såkaldt ressourceforløb, der kan strække sig for et ungt menneske, fordi der er jo også lige blevet indført den sætning, at hvis du er under 40 år, så skal du i hvert fald ikke have førtidspension. Så kan unge mennesker risikere at blive sendt i såkaldt ressourceforløb af op til 5 års varighed, men det ene ressourceforløb efter det andet, indtil de fylder 40 år. Så kan man tage stilling til, hvis de ellers lever så længe, at de til den tid kan få en førtidspension.
til den tid nok sket alt muligt andet, som gør, at det så heller ikke får det. Selv mennesker over 40 år kan ikke uden videre få en førtidspension. De skal også igennem et sådan ressourceforløb, før de kan få den, og også hvis de skal visiteres til et fleksjob. Se, selve ressourceforløbet, det kan der være en meget god mening i. Det handler om en rehabiliteringsteam, tværfaglig sagsbehandling osv. Ting, som mennesker med forstand på socialpolitik har efterlyst i årevis. Men det, man lige skal holde sig med, det er, at ydelsen, når du er i de her ressourceforløb, ja, det er det, der svarer til kontanthjælpssatsen, pt. 10.500 for en enlig. Der har de sørget for at få den til at glide ned hos socialrådgiverne og andre mennesker med hjertet på rette sted sagt, ja, men så er det også uden formuemodregning og uden ægtefællemodregning. Det er så undskyldningen for, at mennesker i årevis bliver markeret, og det ord, så jeg godt sige, bruge på sådan en lav ydelse. Det er det, der er mekanikken i det. Hvis de så er heldige at få udviklet de der 2-4 timers arbejdsevne, så vil de blive visiteret til et fleksjob, der så ikke er der, fordi arbejdsmarkedet giver ikke plads til mennesker med nedsat arbejdsevne. Og man har skruet fleksjobordningen sammen på en måde, så nu siger Hanne, det er rigtigt, arbejdsgiveren skal kun betale for det antal timer, fleksjobberen arbejder. Men problemet er jo, med den ordning, man har lavet nu, hvor det så er fleksjobberen, der får det offentlige tilskud, at så betyder det i praksis, at fleksjobber og mennesker, der er visiteret til fleksjob, de skal ud og konkurrere om deltidsjobbene på lige fod med fuldt arbejdsføre mennesker. Og så er det jo rimelig indlysende, og det har Arbejdsgiverforeningens næstformand også sagt klart og tydeligt, hvis man skal vælge imellem at besætte et job på 10 timer, 12 timer, og man skal vælge mellem en, der er fuldt arbejdsfør, og så en, hvor man kan påregne en del sygefravær og andet bøvl, undskyld mig, fordi personen har nedsat arbejdsevne, måske et handicap eller den ene eller den anden har. Så er det ikke så svært at gætte, hvad man vælger. For at få den til at glide ned, så har Enhedslisten så lidt tøvende, fordi vi synes ikke, det er den bedste løsning, sagt ja til, at så kunne man stimulere arbejdsgivernes lyst til at ansætte sådan nogle fleksjobber anden vej ved at indføre en bonus, som man så kan få, hvis man ansætter en fleksjobber i 26 uger i under 10 timer. Vi advarede Mette Frederiksen dengang og sagde, at der er stor fare for, at en sådan bonus den vil blive misbrugt af arbejdsgiverne, og det ser vi desværre nogle tegn på, at den bliver. Det giver så anledning til, at vi kan få en ny runde med hende om forhåbentlig at få skruet noget sammen, der er bedre. Men det er jo en lille lap på et stort blødende sår, som jo slet ikke retter op på problemerne, der er i den her førtidspension fleksjob reform. Hvis vi går videre til kontanthjælpsreformen, så har Hanne jo nævnt ydelserne, og det handler jo om, at nu er det sådan, at alle unge under 30 år, de skal som udgangspunkt kun have 5.700 kroner før skat og leve for om måneden. Hvordan de så skal bære sig ad med at betale husleje for de penge, det er før skat. Hvis de forsørger for de 6.700, så er det stadigvæk mulighed for selvfølgelig at søge de tilskud, man kan få, når man har børn. Men for forsørger under 30 år, der taler vi altså om en indtægtsnedgang på afhængig af hvilken situation vi er i, mellem 3.000 og 8.000 kroner om måneden. Og så taler man om, at man vil måles på at mindske fattigdom og ulighed, fordi hvis der er noget, der producerer flere hjemløse og flere fattige børn, så er det lige nøjagtigt den der mekanisme. Så har man, det skal vi lige have med, så man også har helt tjekket på forringelserne i den reform, indført gensidig forsørgerpligt for samlevende kontanthjælpsmodtagere. I dag er det sådan, og det er galt nok, at der er ægtefælleafhængighed frem til 1. januar, er der ægtefælleafhængighed. Det vil sige, at hvis du er gift med en kontanthjælpsmodtager, så har du forsørgerpligt for den pågældende. Det bliver nu udvidet sådan, så samlevende kontanthjælpsmodtagere også har gensidig forsørgerpligt. Så der er jo et stor advarsel til folk, som har en nogenlunde fornuftig indtægt. Lad være med at gifte dig med eller blive kæreste med en kontanthjælpsmodtager. Det kan blive rasende dyrt.
Det er budskabet i den politik, man fører der. For at det ikke skal være løgn, så er der jo hele spørgsmålet om sanktionerne, hvor der jo hvert år bliver idømt tusindvis, langt over 100.000 sanktioner imod kontanthjælpsmodtagere. For den mindste forseelse bliver det trukket i kontanthjælpen. Og det er jo lige nøjagtigt sådan nogle ting, der også er med til at skubbe de unge mennesker ud over kanten i forhold til situationen med deres boligsituation, men der er jo groteske situationer, hvor man i den ene ende af socialcentret prøver at hjælpe det unge menneske til at få styr på sin økonomi, og der har vi så heldigvis også indført nogle forbedringer sammen med regeringen i forhold til at hjælpe folk med at betale deres husleje, så de ikke ryger ud. Men i den anden ende, hen på jobcentret, der sidder de og sanktionerer den samme kontanthjælpsmodtager, fordi vedkommende, der har svært ved at overskue sin situation, glemmer at komme til nogle møder. Så det er jo også et spørgsmål om, hvordan man udfører den sagsbehandling. Så for at det ikke skal være løgn for spot til skade, så de besparelser, der kommer ud af kontanthjælp, og også en SU-reform, som også rammer de mindre bemidlede familiers unge mennesker og deres uddannelsesmuligheder, ja, så skal den besparelse, vi taler om 3 milliarder på de 2 reformer, de finansierer så størstedelen af selskabsskattelettelserne, som blev indført ved samme lejlighed. Så nok om det. Jeg skal ikke tage mod helt fra jer, men prøve at være lidt mere fremadrettet, men bare sige, Hanne har nævnt sygedagpengereformen. Det er jo et klokkeklart løfte i regeringsgrundlaget, at man vil afskaffe varighedsbegrænsningen på sygedagpenge. Det er et fælles valgløfte fra de 3 regeringspartier, Enhedslisten i valgkampen. Det er skrevet ind i regeringsgrundlaget. Det er ikke indført endnu. I stedet ligger Mette Frederiksen og forhandler med højrefløjen, først og fremmest Venstre, om at skære sygedagpengeperioden ned til 26 uger, hvor vi jo lige skal tilføje med de sagsbehandlingstider, der er i kommunerne i forhold til at behandle sygedagpengesagerne og foretage den opfølgning, som man skal foretage, der rammer den utrolig hårdt. Undskyldningen for at indføre den, det er, at man vil gerne sikre, at der ikke er nogen sygedagpengemodtagere, der mister forsørgelsen, når de mister sygedagpenge. Sådan er det jo i dag på grund af ægtefælleafhængighed for kontanthjælpsmodtagere, hvis man, fordi så er jo ikke ret til kontanthjælp, hvis din ægtefælle tjener et eller andet sted mellem 20 og 30.000, der begynder man jo at trappe ned i kontanthjælpen. Og det er cirka 1.400 mennesker om året, der helt mister deres forsørgelse på grund af den regel. Det vil jo blive endnu værre med en samleverafhængighed, så det er endnu flere, der mister det. Så for ligesom at dæmme op for kritikken der, og for at fremstille det, som om man indfrier et løfte, så går modellen ud på, at den besparelse, man har ved at skære sygedagpengeperioden ned til 26 uger, fra 52 uger til 26 uger, det giver jo nogle besparelser. Der bruger man så de penge, eller de fleste af dem, til at indføre igen den samme form for kontanthjælpsydelse, hvor mennesker, der mister sygedagpengene, retten til sygedagpenge, som stadigvæk er syge, så kan de så få kontanthjælp uden formuemodregning og uden ægtefælle og samleverafhængighed. Det har så været nok til at lukke, undskyld mig, kæften på en hel del mennesker, der ellers burde tordne imod det. Dog havde jeg den glæde at se forleden dag, da FTF de gik i luften med et besynderligt forslag, der gik ud på, men det går jo ikke at skære ned til 26 uger, vi skal bibeholde de 52 uger, men derefter skal alle, som stadigvæk er sygemeldt, så gå ned på ledighedsydelse. Det er så ikke helt så langt ned som kontanthjælp, det er kun i gåseøjne 2.000 kroner, du mister om måneden der. Men det var et besynderligt forslag, men der havde jeg den fornøjelse at se LO gå ud og sige, nej, den går ikke. Man har lovet at afskaffe varighedsbegrænsningen, og det vil de gerne holde regeringen fast på, det er jeg glad for. Jeg er bange for, at det ikke lykkes for os, fordi de forhandler jo med de borgerlige, men vi håber, hun løber sur i Mette Frederiksen, hun kommer hjem, om jeg havde nær sagt hjem til os, sådan så vi kan få gennemført de løfter, de holder. Det sidste, det er bare så vi er forberedt, og I er jo en stålsat forsamling, der åbenbart godt kan høre om al elendigheden. Så forbered jer på det næste træk, som kommer til også at se vældig godt ud, men som I kombineret med de her ting er rigtig, rigtig alvorligt. Og det er den ændring af refusionssystemet,
som der tales om i regeringen, som også fremgår af regeringsgrundlaget. Det handler om, det er meget teknisk, jeg skal prøve at gøre det kort, men det handler jo om, at kommunerne får jo refunderet en stor del af deres udgifter til de her sociale ydelser. Der er så nogle forskellige refusionssatser, som gør, at kommunerne også bruger det til en masse skattetænkning. Og så gælder det for kommuner om at få placeret borgeren i den ydelse, hvor der er i den kasse, hvor der er den største refusion fra regeringen. Det er noget værre råd, det er alle enige om. Det skal laves om, siger regeringen, og det har Arbejdsmarkedskommissionen også sagt. Den måde, de vil lave det om på, det er, at de har lyttet en lille smule til Enhedslisten, fordi vi har altid sagt, jamen hvorfor skal der ikke være 100% refusion for de udgifter, som kommunerne har? Det vil være den eneste retfærdige løsning, fordi så er det jo også sådan, at de kommuner, der har de største sociale problemer, jamen så bliver de også refunderet, og så er vi ikke ude i at lave yderligere skævvridning mellem kommunerne. Så der bør være 100% refusion. Ja, siger regeringen og Arbejdsmarkedskommissionen. Det er fint, det gør vi i de første 3 måneder. Derefter trapper vi ned, og det er så hele den aftrapningsmodel, som skal forhandles. Men ydelsen går jo ud på, at til sidst, så betaler kommunerne 100% selv. Og hvad medfører det? Det medfører en stor ihærdighed for at få sparket folk ud af de her sociale ydelser. Så det redskab, det har vi til gode at se, men det bliver en rigtig lammer oven på alt det andet. Så ved vi ligesom, hvad der venter os der, og vi kan begynde at optage diskussionerne. Og det var måske også noget at tage med i den kommunale valgkamp, og spørge sine lokale kandidater, hvordan har de det egentlig med det her refusionssystem? Synes de, det er en god idé, at regeringen vil, det bliver sammen med højrefløjen igen, lave et refusionssystem, som gør at presse på kommunerne for at nægte folk at få den nødvendige økonomiske hjælp. Det bliver endnu større end det i forvejen. Det kunne måske være meget godt at rejse den diskussion. Nå, fattigdomsgrænsen, kan vi bruge den til noget? Altså, der er jo kommet en fin kritik af den, og på spørgsmålet om, hvordan går det til, at disse mennesker, kloge mennesker, gode mennesker, kan finde på at lave sådan en fattigdomsgrænse? Ja, det ligger jo ligesom i kommissoriet, fordi de har fået at vide på forhånd, at det, de laver, det må ikke betyde øgede offentlige udgifter. Så signalet er klart nok, de skal lave en fattigdomsgrænse, der er så lavt som muligt, og som egentlig heller ikke skal bruges til noget andet end at sige, nu har man opfyldt regeringsgrundlaget. Så er der nogle overvejelser. Jens Sørensen skal jo nok helt selv forsvare sig eller forklare sig. Men jeg ved i hvert fald, at hans overvejelser er, det er også de andre udmærkede mennesker. Deres overvejelser har været, at hvis man lægger snittet for højt, så får man en masse bøvl med de borgerlige, og så kan der ikke blive ligesom konsensus omkring den, og så vil den bare blive fjernet igen bagefter. Altså, jeg synes jo ikke, det er nogen god strategi at lægge sig på og være bange for de borgerlige i det her spørgsmål, for hvis man er det, så kan man være sikker på, at så tager vi bare hele armen, og så får vi ikke noget ud af det alligevel. Enhedslisten har ikke været involveret i arbejdet med at fastlægge den her fattigdomsgrænse. Hvis vi var blevet spurgt, så havde vi sagt, at den skal i hvert fald ikke ligge der, og jeg er enig i den kritik, der er kommet. 3 år, det er fandme langt i et fattigt barns liv. Der kan ske mange ulykker, både for fattige børn og for unge mennesker, og for brøkpensionister, som ikke har ret mange penge i forvejen, som ikke engang har til kontanthjælpen. Det er der en gruppe brøkpensionister, der ikke har. Den skal de søge om, eller ydmygt, så kan de måske få suppleret op til kontanthjælp. Så den er jo ikke mange potter pis værd, undskyld mig. Det eneste positive, der er ved den, det er jo, at den ligger der. Og at vi selvfølgelig skal sige, nå, det er sådan en politisk realitet, og vi har meget kritik af det, og den burde ikke ligge der, hvor den ligger. Men vi må da i det mindste så prøve at tage regeringen på ordet omkring det. Og hvad snakker vi om i tal? Det har vist ikke været nævnt. Med den afgrænsning, regeringen har lavet, så taler vi om knap 50.000 mennesker, heraf 12.000 børn, som så efter regeringens egen opfattelse ligger under fattigdomsgrænsen. Og der må vi selvfølgelig udfordre dem og sige, jamen, hvad gør vi så i forhold til dem? Og det skal jeg så nok slutte med at sige, hvad gør vi så aktuelt i forhold til det? Og der er jo finanslovsforhandlinger. Det er jo sådan set den eneste chance, Enhedslisten har, for at rokke ved noget af alt det blå nedskæringspolitik, de laver.
Fordi i udgangspunktet i hvert fald, så er der ikke noget, der tyder på, at regeringen vil være i stand til at lave en finanslov med højrefløjen. Så de er også selv klar over, at de er nødt til at prøve, om de kan få et flertal med os. Og der har I måske bemærket, at vi har, som det hedder i mediesprog, rullet den første del af vores finanslovsmarkeringer og krav frem. Og det har jo handlet om en stor velfærdspakke, hvor vi skal have rettet op på nedskæringerne, nogle af nedskæringerne i kommunerne. I er endnu til gode at se den pakke, der adresserer det problem, vi taler om her. Så jeg vil heller ikke sådan detaljeret løfte sløret for den, før den kommer ud i offentligheden. Men det vil være noget, der handler om man så må sige, at melde luften for de klippede får. Og det er jo især kontanthjælpsmodtagerne, de unge kontanthjælpsmodtagere. Og så handler det om at konfrontere regeringen med noget, de selv kom med for nylig, nemlig sine sociale 2020-mål. Det er jo sådan en sjov ting at komme politik, at når vi når 2020, så skal der være 50% færre hjemløse, og der skal være så og så mange procent færre stofmisbrugere osv. Man fastsætter mere eller mindre vilkårligt nogle mål. Det kan man så sige, det er jo okay, hvis man gerne vil det. Hvis man så sendte nogle penge efter det, og sagde, vi gør det sådan og sådan, men det har de ikke beskæftiget sig med. De mener, at opgaverne er mere eller mindre løst ved, at man sætter målene, så kommer resten af sig selv. Men der har vi jo så nogle idéer til, hvordan vi kan gøre noget på det her område. Og det kommer jeg til at høre mere om inden alt for længe. Så skal jeg jo slutte med at sige, er der slet ikke noget positivt i al den her elendighed, som vi er udsat for. Jo, et eller andet sted er der jo. Det er jo noget nyt, at et parti som Enhedslisten, der efter mediernes opfattelse består af gamle, forhærdede, stivbenede kommunister, det er der nok noget om, et stykke vej. Bare kig på mig, ikke sandt? Og venstresocialister og terrorister og aktivister, jeg ved ikke hvad, de prøver, hvad det er for et billede, de prøver at tegne deres. Ikke desto mindre, så får det parti altså valget, en tredobling af mandattallet, og vi har i meningsmålingerne ligget ret stabilt og meget sjældent under 10%. Og det er helt tydeligt, hvor vi får vælgerne fra, Socialdemokratiet og SF. Vi har faktisk fået flere vælgere fra Socialdemokratiet, end Dansk Folkeparti har. Vi taler om cirka 90.000 vælgere, der har flyttet sig over til Enhedslisten. Og det ser ud til, at de ligger der nogenlunde stabilt. Og det er jo meget langt fra et flertal. Og det er meget langt fra at være så stor en andel, at det udgør det helt afgørende pres for, at Socialdemokraterne de begynder at arbejde på en anden måde. Desværre så oplever vi, at de er uden for pædagogisk rækkevidde, sådan som situationen er i øjeblikket, og at de her vælgerskred, der sker, hvor det andet vigtige for dem jo er Dansk Folkepartis massiv fremgang, som gør, at de jo nu i en måned i træk har været større end Socialdemokraterne. Det ser ikke ud til, at de rigtig reflekterer over det. Men ikke desto mindre, så er der noget at bygge på. Der er nogle mennesker, der har fået øjnene op for, hvad det egentlig er for nogle grundholdninger eller mangel på samme, der ligger og dominerer i Socialdemokratiet. Og jeg tror, at hvis vi bærer os rigtigt ad, så har vi allerede fået en bedre platform, end venstrefløjen nogensinde har haft for at, hvad kan man sige, udfordre de grundlæggende forkerte holdninger til, hvordan man løser en krise. Og hvis vi bærer os rigtigt ad, og ikke laver alt for mange dumme fejl, vælgerne har set ud til at have tilgivet de fejl, vi har lavet indtil nu. Og hvis vi ellers skal holde os på det spor og køre balancen imellem at være et parti, der hele tiden kommer med en klar og konkret kritik af den politik, der bliver ført, og de konsekvenser, den har, samtidig med, at vi også hele tiden fremlægger konkrete forslag og siger, at regeringen har andre muligheder end bare at lave nedskæringspolitik med højrefløjen. Så tror jeg godt, at vi kan få samlet den modstand, der skal til. Det vi nok mangler allermest, synes jeg som parti, det er
og samle modstanden inden for fagbevægelsen. Vi ved, den også er der. Men det må vi bare erkende, at vi kan jo ikke løse de her opgaver alene. Vi skal have den der fagbevægelse op at stå, og det tror jeg bliver en af de helt store opgaver for os. Men jeg har ikke mistet mod, og det lykkes mig heller ikke at tage jer helt ihjel, tror jeg. Så vi kan nok rykke noget i fællesskab stadigvæk. Ja, tak. Det er jo morsomt, at vi lever i en tid, hvor vi har en regering, der mener, at de rige de bliver motiveret af at få flere penge, og de fattige bliver motiveret af at få færre. Det hænger jo slet ikke sammen. Men det er jo den, jeg sådan ser ud. Og så prøver jeg at mærke til de ord, der bliver brugt. Ressourceforløb. Jeg sad og tænkte på, det må da være et forløb, hvor der er masser af ressourcer. Og så bliver man spist af med 10.500 kroner. Så det er jo nogle fantastiske ord, der bliver brugt for at køre den her politik igennem. Det er det, der er i gamle dage, det er nysprog. Altså man finder nogle ord, som fjerner virkeligheden. Man kan slet ikke se virkeligheden i de her ord. Og så snakker man om, som om, at alle ved, hvad vi snakker om. Men så, når man går ind i dem, så er det jo rene nedskæringer. Det handler om at flytte penge fra de fattige til de rige. Det er jo den omvendte Robin Hood. Ja. Nu er der mulighed for at komme med nogle spørgsmål eller kommentarer til fedt. Ja. De andre må også gerne blande sig. Ja. Alle må blande. Ja. Jeg vil godt fortælle en meget kort historie. Jeg boede i udlandet i 12 år. Jeg var en glad socialdemokrat, der tog til udlandet og arbejdede. Så blev jeg syg og kom hjem her i slutningen af 2008. Var sygemeldt med dårligt hjerte og sådan noget. Og så gik jeg ned på mit kommunekontor og havde en eller anden forestilling om, at man kunne få syge dagpenge eller et eller andet for arbejde. Det måtte jeg ikke. Men det kunne jeg ikke få. Jeg kunne få starthjælp. Jeg har levet af starthjælp i 1,5 år, før jeg blev folkepensionist. Og at blive folkepensionist, det var at komme i himlen. Det vil jeg bare sige. Det var, og så havde man de der 8.800 kroner efter skat eller sådan noget lignende. Det var noget mere end de 4.900 kroner om måneden brutto i starthjælp, jeg fik dengang. Derfor synes jeg, at det var alle tider, så vi nu fik en ny regering. Og jeg, med andre erfaringer, så kunne jeg ikke rigtig stemme på Socialdemokratiet længere. Så der havde jeg meldt mig ind i Enhedslisten og naturligvis stemt på liste Ø, både i 9 og 11. Men jeg gik glad til valget, da jeg sagde og så fik vi afskaffet starthjælpen. Men det var sgu da også det eneste. Stort set. Altså, så begyndte nedskæringerne, som du så fint har beskrevet. Og jeg er skuffet over den her regering. Det var så godt. Hvordan ligger prognoserne her til kommunevalget på Enhedslisten? Ved man noget om det? Det kan jeg godt tænke mig at vide nogle af det. Det kunne I vel også. Ja. Skal jeg sige noget? Okay. Først vil jeg lige sige til dig, at vi fik jo så, nu er jeg ikke over debatafdelingen, men vi fik jo afskaffet noget, som nogen nu vil genindføre, nemlig loftet over kontanthjælp, som jo er en rigtig grum ting, især for børnefamilierne, fordi det er jo dem, der kan få tilskud til børnene, ikke? Og til daginstitutionen og husleje, det kan andre heldigvis også få stadigvæk. Det har jeg ikke fået udlagt. Ja, men der er Venstre jo, eller rettere sagt, alle de borgerlige kommet ud af busken nu, og har sagt, at det har de også skrevet i et forslag til vedtagelse i salen her i åbningsdebatten,
de vil have genindført loftet over kontanthjælpen. Det skal så bruges, det er der nogle besparelser i, det skal så bruges til skattelettelser til de lavestlønnede. Det er jo så den måde, man prøver at købe en del af befolkningen på. Og der er det jo meget vigtigt, og der synes jeg, at Hanne havde fat i en skide vigtig pointe, som vi også har snakket om i Enhedslisten, at vi gør lidt for lidt ud af. Jeg gør det næsten altid, når vi diskuterer de her ydelser, og siger, men hvad handler det om? Det handler om, at vi vil presse lønningerne ned. Det er det handler om. Men vi skal have gjort noget mere ud af at oplyse befolkningen om den intime, kedeligt ord, sammenhæng, der er imellem mindstelønnens størrelse og de laveste sociale ydelsers størrelse. Det hænger sammen som ærtehandel, og vi skal have prøvet at have forklaret alle de her blå bjerner, som man taler så meget om, hvor hamrende farligt det er at sænke de sociale ydelser, forringe dagpengene, forringe kontanthjælpen. For det betyder, at når blå bjerne bliver arbejdsløs, så får man det utroligt dårligt økonomisk. Og så er der ikke langt fra en tryg tilværelse som parcelhusejer med bil, og måske har man også et sommerhus, og ikke arbejder og så videre. Der er ikke ret langt derfra, og så til økonomisk ruin. Og det er det, vi skal prøve at få forklaret, og også sammenhæng imellem, at hvis Bjarne vil opretholde sine gode løn- og arbejdsvilkår, så er det hamrende vigtigt, at han også slås for sig selv i situationen som arbejdsløs. Ja, det var lidt af et sidespring, men det handler jo meget om, hvordan vi forklarer vores politik på det her område, og hvem vi tænker på, hvem vi har i tankerne, når vi forklarer politikken. Ikke? At vi ikke har, at vi ikke kører så meget moralsk måske i virkeligheden. Det er en del af befolkningen, der forstår det, og som stadigvæk har moralsk indignation. Men der er en anden del, som jo nok er blevet lidt for meget inficeret af velfærdsskoler og det store, brede fjernsyn og alt det der. Og der skal vi måske blive dygtigere til at argumentere ud fra, hvad betyder det for dem selv, når de bliver arbejdsløse, og så prøve at få listet solidariteten ind den vej. Nå, prognoser for Enhedslisten i kommunevalget. Og måske skal vi snakke lidt mere om det kommunevalg, hvad vi kan gøre i den her situation. Fordi kommunevalget er jo en oplagt lejlighed til at få rejst alle de her diskussioner, fordi det er jo ude i kommunerne, at man har de konkrete beviser på, hvad konsekvenserne er af en politik, der siger, at velfærd til de rigeste, skattelettelser til de rigeste her i samfundet, det er vigtigere end velfærd. Ikke? Der kan man jo aflæse resultaterne i de nedslidte skoler, og på sagsbehandlingen, hvis man er en borger, der har brug for det sociale system, hvor presset det er. Så det er jo enormt vigtigt at rejse de her ting i kommunevalget, og det tror jeg, at vores kandidater vil være gode til, og prognoserne ser jo gode ud. I dag er Enhedslisten repræsenteret i 9 kommuner med 15 byrødder, tror jeg det er. Og så er vi repræsenteret i en region Hovedstaden, hvor vi har en plads. Vi havde 2 ved valget, men den ene smuttede, så vi har en plads der. Altså en forsigtig forventning, og vi skal passe på med det, fordi man kan ikke bare overføre et landspolitisk resultat og meningsmålinger til et kommunalvalg. Der er så mange ting, der spiller ind. Men vi kan vel håbe på, at vi bliver repræsenteret i 50 ud af de 98 kommuner, og at vi kommer op på 60-70 byrødder. Og at vi også bliver repræsenteret i alle 5 regioner. Altså et forsigtigt skøn. Det siger os, at det... Jo, det er forsigtigt. Fordi hvis vi bare lige overfører valgresultatet, så bliver det jo helt vildt voldsomt. Så det skal vi ikke prøve på at komme. Men vi er jo i dag opstillet i 85 af de 98 kommuner. Det er historisk. Det må man sige. Og alene det, at det er så skide vigtigt, at vi får opstillet folk. Det er jo ikke ligegyldigt, hvem vi opstiller, men alene det, at vi opstiller en, som folk kan gå hen og stemme på. Nogle steder, hvor det aldrig har været muligt at stemme på Enhedslisten. Allerhøjst for længe siden, da DKP var stærke, så var det muligt at stemme på lokal DKP-fagforeningsmand, og noget af den stil, der også kunne trække nogle stemmer. Men den tid er desværre også forbi, så der er nogle store muligheder.
Her kan man stemme på Mogens. Hvorfor? Ja, her kan man stemme på Mogens. Blandt andet og en hel masse andre kandidater. Så det er jo en kæmpe chance, men altså, vi skal jo ikke kigge partiegoistisk på det. Vi skal jo kigge på, hvad kan vi bruge kommunevalget til med den nye styrke, vi har fået til at rejse diskussionerne om velfærd. Den velfærd, der har vi jo lavet det her ældreudspil for nyligt, hvor vi også hele tiden tænker i, hvordan kan vi styrke vores lokale byrødder. Og det gør vi så på den måde, at vores krav det er, at der skal ansættes 3.000 social- og sundhedsassistenter bredt ud over kommunerne. Så har vi ved hjælp af ældresagen, som vi har arbejdet tæt sammen med omkring det her også med FOA, så har vi fået regnet ud, hvor mange sosuer giver det til hver enkelt kommune, når man tager højde for befolkningens sammensætning og hvor mange der er over 80 år. Ja, så kan man altså gå ud, nu kender jeg ikke tallet, for man har sagt det. 41. Så kan man gå ud i valgkamp og sige, konkret resultat, hvis regeringen ellers tager sig sammen, og det synes vi, at alle skal hjælpe til med, at vi gør, ja, så kan resultatet blive 41 flere social- og sundhedsassistenter her i vores kommune. Vi prøver at lave et tilsvarende regnestykke med pædagogerne og pædagoger. Gør det konkret for folk. Og så er det hele diskussionen om social dumping. Social dumping er, at skattekroner skal da ikke gå til løndumping og til at finansiere firmaer, som underbetaler deres arbejdskraft og mishandler på forskellige vis. Der er masser af gode dagsordner. Det ved I alt om helt lidt sammen. Ja. Det bliver sgu lidt for langt for mig, fordi de andre, jeg snakker sådan. Nej, jeg vil ganske godt sige, at lige inden jeg kom her, der var jeg også kommunalbestyrelsesmøde, som også er her og lyttede på det. Og der var det meget skægt, når du snakker om det med, at man kan snakke om, at hvor mange hjemmehjælp man kan få for pengene og så videre. Der er man lige her i Danskerskolen, vi er 4 hjemmehjælpere. Der er man lige 23 hjemmehjælpere, 18 årsværk, som det også er. Samtidig med, at man så lader skattenedsættelse. Og den eneste, der nævnte de her 4 hjemmehjælpere, det var, kan vi godt være lidt stolte af. Det var vores kandidat, altså Enhedslistens kandidat. Alle andre, de glimrede det, og slet ikke nævnte det. Og selv SF'erne, hun næsten roste det der, fordi hun selv var med i det, det var nødt til at roste. Og næsten gjorde grin af vores kandidat. Og jeg vil sige, efter at have været der, så er jeg i hvert fald endnu mere overbevist om, at den berettelse, som Enhedslisten har i de forskellige steder. Det kan godt være, at vi ikke får så meget indflydelse, men det var det sgu da nogle af de eneste, der nævnte, at der sker altså også nogle forkerte ting, selvom alle de andre er sammen om nogle ting. Så. Ja. Jeg vil godt lige høre, hvad gør Enhedslisten for at få ændret på satspuljen, som det kun er overførselsindkomsterne, der bidrager til. Det er noget af det mest uretfærdige overhovedet. Hvad gør vi for at ændre på det forhold? Ja. Skal jeg svare med det samme? Ja. Ja, altså, vi har jo gjort det. Det er også mine om. Jeg glemte at sige, at jeg arbejder med socialområdet og kommunalpolitik. Jeg arbejder med socialområdet og kommunalpolitik i Folketinget, og der i den egenskab af socialordfører har vi jo genfremsat det forslag det mange gange. Det gjorde vi i forårssamlingen. Vores forslag om at afskaffe den der satspuljeregulering, og så selvfølgelig sørge for, at de nødvendige sociale projekter de kommer ind på finansloven, og dermed får en mere solidarisk finansiering, end de gør med satspuljen. Og det blev jo så høvlet ned af alle de andre partier. Dansk Folkeparti, de prøver at sno sig lidt der som sædvanligt. Men det handlede bare om, at deres forslag, det handlede bare om, at satspuljen, altså de der projekter, de skulle på finansloven, de ville jo ikke være med til at afskaffe reguleringsformen. Så man kan sige, så mangler man fuldstændig undskyldningen for at bruge satspuljereguleringen, når de der penge, man stjæler fra overførselsindkomster en gang, altså skal øremærkes nogle sociale initiativer. Det er jo den eneste sådan lille undskyldning, du bruger, som de andre kan have. Det vil de ikke. Så vi står alene med det. Men nu sker der jo det, at i kraft af hele satspuljediskussionen kommer jo mere og mere i spil igen. Fordi lønudviklingen har været så lav de seneste år, og det forventer man også, at den vil være i de kommende år, at der kommer ikke nye penge i satspuljen. I år er der kun 350 millioner til fordeling, hvor
de seneste år vel har ligget omkring 1 milliard eller 1,5 milliard. Ikke? Og det betyder jo dels, at mange, det vælter jo ikke med ansøgninger til den der satspulje, fra hovedsageligt rigtig gode initiativer, der alle sammen på en eller anden måde er målrettet og hjælpe nogle af de mennesker, som er mest udsatte i det her samfund. Men deres muligheder for at finansiere de her projekter bliver jo mindre og mindre. Og finansministerens beregning er, at der kommer ikke nye penge i satspuljen før en tidligst i 2017. Så de eneste penge, der kommer ind i satspuljen, det er, hvis der er nogle projekter, der udløber, eller andre uforbrugte midler, det man kalder tilbageløb, som så løber ind i puljen, og som man så kan sidde og fordele. Men det beløb bliver mindre og mindre. Samtidig med, så er satspuljeforliget jo opsagt i forbindelse med skattereformen. Så ved det næste valg, der har vi jo mulighed for at gøre det til en af de store diskussioner om, hvordan skal vi regulere overførselsindkomsterne. Vi skal jo bare lige være klar over, det vil vi helt sikkert gøre i Enhedslisten, og vores linje er jo klar. Altså, de skal jo reguleres fuldt ud på linje med løn- og prisudviklingen i samfundet, ikke? Og det bliver de jo ikke i dag. En anden have ved det er, at det er jo 2 år bagud. Altså, når man egentlig regulerer sig, så er det jo 2 år bagud. Så det skal der rettes op på, og det vil være Enhedslistens krav. Vi skal bare lige erkende, at vi står måneder alene med det. Der skal virkelig slåsses i befolkningen og i forhold til de to andre partier, der kunne tænkes måske, der vil hjælpe til her. Socialordfører selv. Og det signal, de har givet med skattereformen, det siger noget om, at de vil ikke slås for det. Altså, når de er villige til at forringe overførselsindkomsterne endnu mere for at give skattelettelser til dem, der er i arbejde, og især til dem, der tjener rigtig meget, så er der en hård kamp der. Så det var ikke noget særligt konkret svar. Vi har ikke nogen nemme svar på det der. Det skal jeg bare sige. Vi stiller forslaget, vi kæmper for det, og vi vil selvfølgelig også i finanslovsforhandlingerne føre det frem. Men det er svært lidt realistiske chancen for at få lavet det om i vores retning. Den er ikke stor. Jeg har lige et spørgsmål. Jeg har hørt, at der findes 5 milliarder kroner, som kommunerne kan anvende til at lave sociale forbedringer, for eksempel. Hvordan kan de udløses? Hvordan kan man stimulere kommunerne til at anvende de der 5 milliarder? Ja. Er det ikke korrekt? Jo, ja. Det handler om, det er, at landets kommuner de 2 foregående år har brugt cirka 5 milliarder hvert år, mindre end de måtte bruge i henhold til den aftale, der var indgået mellem Kommunernes Landsforening og regeringen. Der bliver jo indgået en aftale hver år i juni måned, om at næste år må kommunerne bruge så også meget. Den ramme har i forvejen været stram, og i år var det så stramt, så Enhedslisten ville ikke stemme for det aktstykke, som det hedder, der skal vedtages i finansudvalget for, at kommunerne kan få de penge, der er aftalt. Det var vores første signal til regeringen om, at, hvad skal man sige, ledbrødsdagene, de er altså over i forhold til aftaler med Enhedslisten. Det signal fangede vi ikke rigtigt, de er ikke helt fanget det endnu. Men for at markere det, så stemmer vi imod det. Så rammer det i forvejen for stramme. Men problemet er jo, at der er indført en budgetlov, som betyder, der har også været sanktioner før, men de er så blevet strammet i en ekstra takt. Sådan så kommunerne er bange for, at de overskrider den serviceramme, der er aftalt, fordi det betyder, at de bliver afstraffet, også kollektivt afstraffet, ved at de bliver modregnet i bloktilskud. Og det er problemet ved den enormt stramme budgetstyring, der er lavet. Og det er årsagen til, at kommunerne de 2 foregående år ikke har brugt de penge. Og de kan desværre ikke blive aktiveret, fordi reglerne er sådan, at dem kan de ikke bare overføre til næste år. Så det er et af vores krav ved de her finanslovsforhandlinger, det har vi allerede meldt ud. Det er, at sanktionerne over for kommunerne de bliver fjernet, eller i hvert fald lempet. Nu sker der så nok, at vi har ikke fået tallene endnu. Vi er jo spændt på, hvad det bliver her for det år. Der er noget, der tyder på, at de har brugt lidt flere penge, og det har nok lidt at gøre med, at snart er kommunevalg. Men det ændrer jo ikke på, at det der sanktionsregime, det er virkelig slemt. Det presser kommunerne til at skære mere, end de behøver at gøre.
Jeg har to ting. Det ene er sådan lidt teknisk, det er nærmest min uvidenhed. Nu ved jeg, at kommunisterne stiller jo op i nogle af kommunerne, og vist også i nogle af regionerne. Er der noget med valgforbund eller sådan noget med jer? Altså, jeg har ikke overblik over, hvor kommunistisk parti stiller op. Jeg ved, de stiller op i København. I København ved jeg også, men ellers ved jeg. Jo, også i jeg skulle ikke engang tjekke på, om man har lavet valgforbund der. Det ville da være smart. Med Enhedslisten. Det må man gøre, ellers man er for dumt. Ja, det var det ene. Det andet, det er jo... Er der nogen her, der har tjekket på det? Valgforbund? Om kommunisterne i København er med i det? Jeg synes ikke, jeg så, de var i... Nej, jeg tror sgu faktisk ikke, de er. Der er Christiania, og der Ja, der er alle de andre råde der plejer at være med. Nå. Okay. Så må vi have fat i Betty. Det er så. Ja. At man ikke... Det kan jo lige så godt tilbyde liste eller hvis de ikke kommer ind. Det var det ene, og det andet er... Nu det er jo ikke bare ældresagen, der snakker omkring satspuljen og satsreguleringen. LO Faglige Seniorer har vi jo diskuteret det igennem i årevis. Og det er i hvert fald sådan, at i dag er man enige om, at man vil, det er udmærket med satspuljen, men vi vil have satsreguleringen tilbage og satspuljen over på finansloven. Og det har vi faktisk, det har vi besluttet i hovedbestyrelsen. Og jeg regner også med, at det ryger igennem på vores kongres. Jeg synes lige, jeg vil sige det. Det er super. At vi gør også lidt, det er ikke bare ældresagen, der gør noget. Nej. Det og Socialdemokratiets kongres har jo også medtaget. Ja, det er skide alligevel. Ja, men altså det, det er noget af det, vi har prioriteret højst. Vi er jo alle sammen 65 plus, ikke, der med i men som jeg sagde, lad os hjælpes ad om, at det bliver et vigtigt spørgsmål med det kommende folketingsvalg. Der udløber det der satspuljeforlig. Og så er der jo, og der er jo så en farlig situation bagefter, hvis vi får det flertal, som tegner sig nu. Fordi så kan man være helt sikker på, at så bliver det endnu værre for, så bliver der, altså det er jo egentlig de borgerlige Venstres kongstanke er jo i virkeligheden, der skal ikke være nogen regulering af overførselsindkomster. Det skal være noget, man sådan kan diskutere en gang imellem, når man synes. Når man trænger til nye sko. Så det er en farlig situation, vi er inde i omkring det. Det er altså stille. Ja, så har vi været udtømt også. Har vi udtømt? Skal vi ikke lige høre om min kærgård heroppe? Nej. Jamen, så vil jeg sige tak for i aften til alle jer fremmødte, og så vil jeg sige tak til Finn, og til Hanne, til Hans og til Hans. Ja, jeg har også. Hvor er I bare Det er beskæmmelighed. Jeg er meget glad. Ja, jeg har lært, at vi ikke vil være falsk beskidt, men siger rigtig mange tak. Nej. Nej, det er på andre marker. Det er færdigt med dig. Sådan er det. Så siger vi mange tak. Det gør vi. Det bliver fint nok.